DRB er legioner. DRB tilgiver ikke. DRB glemmer aldrig. DRB er blottet for menneskelighed, moral, med ønsker noget. DRB arbejder som en, fordi intet medlem af DRB er så hjerteløs som hele det DRB. DRB kan ikke gøres fortræd, uanset hvor mange DRB'er kan falde i kampen. DRB tager alle forsøg på at skade DRB alvorligt. DRB fjende er dem, som ikke er DRB. DRB er ikke underlagt lov. DRB påtager sig udelukkende alvorlige værv. DRB er overalt. DRB kan ikke overgås. DRB forstærker decentralisering eksponentielt efter behov. DRB har ingen svagheder eller fejl. DRB driver rovdrift på alle svagheder og fejl. DRB har intet helligt. DRB er ikke din ven. DRB er ikke din personlige herre. DRB har kontrollen på et hvert givende tidspunkt. DRB accepterer ikke nederlag. DRB leverer som lovet. DRB har ingen identitet. DRB kan ikke blive forrådt. DRB er skabt som ligeværdige. DRB er et valg. DRB overholder forskrifterne. DRB kan ikke stilles til frisse. DRB kan som livet være en gang over. Danmarks Revolutionære Brigade er en del af Anonymous. Hej, ledere af Danmarks Bladshuse. Vi er Danmarks Revolutionære Brigade. Hen over årene har vi jagt alle jeres kampagner af misinformation og alle jeres misgerninger. Som demokratiets vogtere er det uacceptabelt at misbruge stakkels mennesker med løfter under grønne skove. Jeres forsøg på at tie dette ihjel er et svigt mod alle dem, som blindt stoler på jer som ledere. Danmarks Revolutionære Brigade har derfor besluttet, at deres organisationer skal smadres. For jeres førere, hele menneskeheden og for vores egen fornøjelse. Jyllandsposten, Ekstrabladet, Politikken, Berlingske og BT. En speciel hilsen til Ekstrabladets Poul Madsen. Nu når du er blevet slaget journalist og kommer med udsagelser, hvorfor lader I ikke de kongelige i fred, bliver jeg tit spurgt. Da vil du se, hvordan det er at blive bedømt, filmet chikaneret, hvor end du sætter din fod. Du og dine ligesvinde har ingen steder at gemme jer, for vi er overalt. Vi er jeres terrorister, og vi vil bruge metoder, der afspejler lærerhusenes. I takt med at vi optrapper krigen, vil bedraget over for jeres førere være sværere at vedligeholde. Vi kan ikke bekriges, for hver af os, der falder, rejser der sig 10 mere. Velkommen til forsiden. Vi er Anonymous. Vi er legioner. Vi tilgiver ikke. Vi glemmer aldrig.